Drumming USA, jeg er kommet til Alabama Hills, hvor noget af det første, der sker, når man kommer ind i den her næsten western-kulisse her, eller en fremmed planet-kulisse, det er den her The Eye of Alabama Hills. Her der er filmet virkelig, virkelig mange film. Django Unchained. Kommer til meget kendte Mobilius Arch, som ligger lige her på Arch Trail og op. Hvis man kigger igennem, så kan man se op på USA's højeste bjerg, Mount Whitney. Fantastisk.